For 2,5 år siden lavede jeg en kæmpe bummer. Jeg var i Thailand, hvor jeg var hen og se det her elefantshow, hvor jeg var meget fascineret af showet. Jeg var meget fascineret af, hvor gode de her elefanter var til at lave alle mulige tricks. Så jeg valgte at filme det og lægge det på YouTube, hvor jeg så efterfølgende fik en masse negative kommentarer omkring de her elefanter. Og det her, det var noget, jeg ikke rigtig havde tænkt over. For hvordan har de her elefanter overhovedet lært de her tricks? Selvfølgelig har de lært det igennem at blive slået. Og der er nok også en grund til, at de render rundt med de her våben her under showet. Elefanter, de ikke kom til den her verden for at underholde mennesker og blive slået. Og jeg har lært af min fejl, og jeg har fundet ud af, at her i Thailand, som jeg er i lige nu, har jeg fundet nogle elephant care centers. Det er sådan et sted for eksempelvis nogle elefanter, der har været med i sådan et show og bare blevet mishandlet. Så her får de lov til at være på fri hånd, og der er ikke nogen, der tvinger dem til noget. Og måden, de faktisk skal holde de her steder kørende, det er faktisk, at vi som turister tager ud og besøger dem. Og jeg har tænkt mig at gøre det i den her video. Jeg har tænkt mig at tage ud og besøge sådan et her sted for de her elefanter, som er blevet mishandlet. Så jeg ved ikke, hvorfor jeg er sådan helt nervøs over det her. Altså, elefanter kan jo godt være farlige dyr, ikke? Altså, de er jo store. Man er da lidt bange for, at de lige pludselig tager sådan snablet og lige nakker ens kamera, eller hvis de bare lige sådan begynder at trampe på en, eller... Det har jeg ikke sixpack nok til. Det kan være, at vi bare holder os til babyelefanterne, og så bare bliver ved dem. Jeg tror, det er søde dyr. Jeg glæder mig i hvert fald, men jeg er også spændt, og jeg er nervøs. Jeg har aldrig været så tæt på en elefant, som vi kommer til at være i dag. Hvad skal det så nu? Det er vildt fedt at se, at der er så mange, der kommer for at se det og støtte det. Altså, der er wifi her, så jeg tror ikke, at elefanterne de mangler noget som helst. Jeg tror, de har det rigtig godt. Streamer lidt Dumbo. Godt nok har jeg en iPhone 11 Pro, men jeg er en af de typer, der ikke stoler på, at den er bandproof, selvom de skriver det. Så ja, jeg har købt sådan en lille fin en, der koster 20 kroner, så kan jeg tage mine billeder. Ej, prøv lige at se, hvor store de er. Altså hende der, hun er 44 år gammel. Hun har haft rigtig dårlige oplevelser med mennesker og blevet slået rigtig meget. Så vi må ikke gå tæt på hende, fordi at hun har lidt dårlige oplevelser med mennesker, og de prøver at vende hende til at blive gode venner med mennesker igen. Ikke hende, der går der med hende om bag hende. Jeg ved ikke engang, om det er en hende. Prøv lige at se, hvor stor den er. Ej, skal jeg give den noget mad? Hello, baby. Kisse? No, I can't kiss her. It's so big. Jeg tror lige, okay, jeg går lige væk igen. Man skal holde bananerne sådan her, når de spiser dem, ellers så hiver de altså hele armen ned. It's very huge. Hvis de ikke elefanter her, de var taget herhen, så havde de haft et rigtig dårligt liv med alle sammen. De bestemmer helt selv, om de har lyst til at være her. Der er ikke nogen, der tvinger dem til noget. Hvis de ikke gider være her, hvor de er lige nu, så kan de bare gå derop i junglen. De styrer det helt selv. Men de er godt nok sultne, sådan nogle elefanter. Måden de redder elefanterne på, er at de køber dem fra de shows, de tidligere er ejet af. Sammen med indkøbet af elefanten, køber de også den person, som har været elefantens dyrepasser. De køber faktisk hele dyrepasserens familie. Hver elefant er tæt knyttet til en dyrepasser, så de har nærmest et familiært forhold. Derfor tror jeg også, at det er en af grundene til, at de køber dyrepasseren med. Mange dyrepasser henvender sig faktisk til carecenteret, fordi de ønsker, deres elefanter skal komme ud af det liv, de har. Jeg synes, det er lidt mærkeligt, at elefanten har det forhold til en person, som har slået den tidligere, men heldigvis ikke gør det mere. Riding companies and them, they don't care. Sick, pregnant, it doesn't matter. Just as long as the elephant is working. Made to walk 9 hours a day, every single day, up and down a hill with tourists on our back, pregnant. No way to lie down, no way to rest. Der er mange, der vil tro, at en elefant sagtens kan bære et par mennesker på ryggen, på grund af den størrelse. Men faktisk er en elefants ryg krum, og det gør faktisk ondt på elefanten, at der sidder mennesker på den. Nu skal vi ind og bade med elefanterne, og hvorfor bader vi dem så med mudder? Det er fordi, at mudder, det køler dem, og det fjerner alle deres insekter, der sidder på dem. Er det ikke derfor? Det er ikke det, jeg forestiller mig, at jeg skulle i dag. Man skal ikke nærme sig numsehullet. Jeg tror, der er rigtig meget lort, der er nede under det her vand her, som vi bare træder rundt i. Han føler jo nærmest en thai-massage, han får. Hvis du er meget sart, så skal du ikke lytte med de næste 2 minutter. De har en babyelefant, de har reddet fra Nordthailand.
Babyen blev taget fra sin mor i meget ung alder og puttet i lænker. Dem, der havde den, gav den ikke en dyrepasser eller andre elefantvenner, så den var helt for sig selv i en meget ung alder. Den eneste, den kendte, var menneskene, hvor den boede, som behandlede den rigtig dårligt. Jeg vil ikke gå i detaljer med, hvad de gjorde ved hende, men det var skræmmende og dybt bekymrende dyreplageri. Da hun ankom til plejecenteret, var hun helt tynd, fordi hun ikke havde fået det mad, hun skulle have. Og derfor er hun nu meget sky over for mennesker og vælger at blive op i junglen, når de andre elefanter kommer ned til os. Prøv at høre, de elefanter, de har aldrig været renere efter jeg har været der. De skinner jo nærmest. En meget grotesk måde, de fleste turistede elefantture udnytter elefanterne på, er hvor de splitter små babyelefanter fra deres mødre, fordi de små søde elefanter lokker dumme turister til deres ture. Her kan de så få taget et selfie med en sød lille elefantunge, hvorefter de kan købe billet til elefantshows og elefantrideture, som elefantens mor fuldfører væk fra sin unge. Prøv at forestille dig, hvis du er en mor, og der er nogen, der splitter dig og din baby for at tjene penge på jer. Hvad sker der, når en elefant bliver adskilt fra sin baby? De begynder at skrige og kalde på hinanden. Her bruger man en metode, der hedder panya, som går ud på, at de slår elefantmoren, indtil hun fatter, at hun bliver nødt til at stoppe med at skrige. Hvis ikke det hjælper at slå, kan de finde på at binde hende, sulte hende og tørste hende. Til sidst ved hun, at det er bedst at lade være med at skrige efter sin baby. Så jeg synes, det er forfærdeligt, at mennesker kan behandle dyr på den måde. Jeg anbefaler, at hvis man... Jeg anbefaler, at hvis man vil se elefanter, at man gør det på den her måde her. Det her er blevet en lidt anderledes og kort video, som det ikke plejer. Det var egentlig bare et lille opråb herfra, og jeg håber, at I kunne lide videoen alligevel, selvom den var lidt anderledes. Tusind tak, fordi I gad så med. Husk at abonnere, det gratis kan nemt og lækkert. Vi ses i den næste video. Ha' det godt. Hej hej.